Lady Gaga er som sagt ude med et nyt album i dag, det hedder Art Pop, og I kan faktisk vinde det i vores Instagram-konkurrence. Men hun er ikke den eneste, der har smidt et album på gaden i dag. Nemlig Slim Shady har smidt sit Marshall Mathers LP 2 på gaden, og det er jo blevet hypet om, at det her album det kommer til at være det bedst sælgende i år. Selvfølgelig lige efter Justin Timberlake.